Det blev et meget medrivende drama, Martin, men desværre igen ikke med en sejr til tierne værte, der gør udfaldet hen mod slutningen af kampen. Jamen, i dag der spiller vi mod et hold, som er rigtig dygtigt. Og vi går måske lidt... kræfterne er måske ikke, som de skal være til sidst. Kommer til at lave lidt de her... lidt gummiarm, kan man kalde det. Og jeg synes, vi har nogle igennem hele kampen, nogle rigtig, rigtig fine opspil, fløjmæssigt, streg, god tålmodighed, masser af chancer igen. Vi skal virkelig arbejde med at få sat de her bolde i mål. Og fantastisk forsvar, heroisk kæmpende forsvar, dygtig søs. Så jeg synes, vi møder et stærkt hold i dag, som spiller sig ud i virkelig anden halvleg, og der gør de det svært for os. Men nu er det jo måske heller ikke FC Midtjylland, som jo er forsvarende mestre, både i koppen og i superkoppen og i turneringen. Vi skal måle os med, men derimod så venter Ringkøbing fredag. Der er vel mange gode, positive momenter til med fra i dag? Altså, så kan vi holde det her forsvar, og kan vi blive lidt mere skarpe i vores træning i morgen på skuddene? Det handler så meget om at have kræfterne på de rigtige tidspunkter også, synes jeg. Det skal vi arbejde med mod Ringkøbing, at for du sidder det helt rigtigt. For mange positivt i gang i dag, men lige i det sidste med, så bliver det spændende mod Ringkøbing. Det var igen i dag en flot kulisse i Frederiksberghallen. Hvilken betydning har det for jer som hold, at vi har fået en god hjemmedag? Jeg synes, det betyder, at vi står med en god selvtillid fra kampen start, og ved, at vi gerne vil begejstre. Og det er også det, der holder os op igennem store del af kampen, at vi får sådan en hjælpende hånd udefra, så det skal folk bare blive ved med, og så må vi hen ad vejen belønne dem mere og mere med sejre. De folk, jeg snakker med, er meget objektive omkring, at ja, det er et meget nyt hold, og gode momenter, og dejligt at se de momenter, der kommer i spillet, og jeg tror, folk har en god tålmodighed til, at vi får bygget det her hold op, og det bliver en lang rejse, så folk, de bliver forhåbentlig flere og flere også, der kan komme og se, hvor godt det her det er.